Goddag. Det her det er en ny Minecraft server, som mig og Robert vi spiller. Og det er part 2. Nej, Og part vi 3. Vi har også en ven med, som hedder Jonathan. Goddag. Det hedder part 3, Robert. Vi har lavet nummer 1 og 2. Okay. Det er den server. Vi giver jer... Hvad sker Vi der? giver jer serveradressen, eller IP-adressen til jer nede i beskrivelsen. Ja. Godt, hvor skal vi hen? Parkour? Vi går ind på Nummer 1 eller 2? 1, mand. Okay. Så spawner vi. Men jeg er nede i jorden. Du er nede i jorden, Robert. Okay. Der. Op. Ej, helt ærligt. Nej, mand. Altså, hvor er den sikker, den her? Efter går vi over til PvP, ikke? Ja. Og ser, hvor mange penge vi så får. Og se, hvis vi skriver skråstreg money. Og så kommer der, så det der jeres penge. Hvor mange penge, så kan I købe våben og alt sådan noget. Svært. Jeg har $1 og 2 kroner. Ja, du kan det der noget, jeg havde diamantrustning. Det var sådan noget, jeg gik ikke sådan noget ned i en fælde, og så døde jeg. Hvad er IP'en? Ved du det, 18'eren? Ja, det er... Så bare skriv den ned i beskrivelsen. Så kan jeg... Ned i... Hvad hedder det nu? Ned i chatten. Okay, I er på Skype, det ved jeg godt. vent lidt. Jeg skal lige først se. Vent lige, jeg laver lige pause her. Har du startet? Jeg har startet. Nå, velkommen. Ham der Jonathan, han kom lige med. Ham der. Det er Jonathan. Han hedder My Little Trap. Jeg kommer op på fredet. Er det der snyd, eller er det ikke snyd? Hvad? Shit. Du er hoppe i træer. Det er Ja, ikke det. jeg kan ikke vil jeg engang gerne. Okay, jeg hopper helt over til fredet. Kom op. Nå. Ej, helt ærligt, men jeg kan ikke sprinte. Måske er du sulten. Måske er du sulten. Jeg har ikke noget med. Men så kan den kom herned, så jeg kan tæske dig. Det er kun i PvP. Man kan det. Det ved jeg godt. Hvad hvis sker der, hvis man smadrer blokken? Så kan vi prøv at se. Prøv at se, så kommer den bare tilbage. Admin, hvorfor har du et hoved af dig selv? So just Ebelines hoved. Hvem er Ebelines? Du smadrer blok. Ej. Der er en, der hedder Emilia Kat. Hey. Det er fordi, Jonathan kan være med, ikke? Jonathan, hver gang du dræber en, så får du sådan noget hoved af dem. Jeg prøver at få Admins hoved. Så får man et hoved. Så får man et hoved. Kom op på en anden. Okay. Eller hvordan kunne du komme lidt derop? Jeg gemmer lige mit sværd og alt det der. Hallo, helt ærligt. Hallo, venter I? Nej. Vi spiller bare. Nej! I killed you, motherfucker! Du kan bare komme herop, hvis du skal snyde. Bare, når du kommer op på den der, så skal du bare hoppe herop, så skal du hoppe herop. Prøv at se, hvor langt op jeg er. Den vent på os! Ja, jeg går bare Hvordan gør videre. du det? Vi er nødt til at hoppe herop. Hvorfor flyver du? Hvem? Der er en eller anden, der flyver deroppe. Det Hvor flyver du? Nej, jeg er på glas. Jeg er her. Det er fordi man ikke kan Se glasset! Det er fordi man ikke kan se glasset, så tror man ens flyver. Hey, hvor er I? Jeg skal have mine ting tilbage. Jeg skal have mine ting tilbage. Jeg gemte dem nede i den der endekist. Du går først. Du står ude i luften. Jeg skal have mine ting tilbage. Hop deroppe på det der træ. Hop op på træet. Jeg vil have mine ting tilbage. Døde du? Nej, jeg vil bare. Det er din tur, Jonathan. Nej, det var ikke den. Ja. Mine ting. Nej, lort, mand. Kom her til Kan vi gå over til PvP? Jo, lad os gå over til PvP. Du trykker bare home. Nej, du skal skråstreg home.
Home! Hallo, hvorfor kom jeg ind i PvP? Jeg er allerede inde i PvP. Hallo, giv mig nogle ting. Lav nu lige nogle sten, fordi jeg kom ned i PvP. Jeg startede ned med PvP. Nej, PvP, det er den der. Og prøv. Hey, Jeg er her. hvad laver du, Adnan? Jonathan, Vent lige på mig. jeg er bag dig. Vent lige på mig. Jeg kommer om lidt, jeg skal lige ind og ud. Hvorfor? Jeg så dig flyve, altså. Okay, Åh. Jonathan, PvP, Ja. det er den der. PvP. Spawny. Ved jeg ikke. Okay. Robert, du er venter. inde. Vi venter lige på Jonas. Hvor er du henne? Jeg er bag dig. Nej. Oh yeah. Indika, velkommen guys. Woohoo. Oh yeah. Hey, hvad kan I skal trykke på? Bare PvP? Ja, PvP. Hvor er den hen? altså P og V og P. Det skal jeg kan godt vise dig. Jeg kan godt vise Nå, dig. den der. Ja, Nej, Det er lige ved siden af Warp Parkour 2. ja. Ja. Du er Jeg ligger lige alt det her. Kan man dræbe hinanden i det her? Ja, men vi skal bare først herned. Prøv at stå stille. Vi skal først Stå stille. herned. Ui. Og nu kan Slå ikke hinanden, please. Løb af den. Halløj, drenge, hvor skal vi hen? Hvor er du henne? Jonas? Af for helvede. Hvor er du henne? Ah, Løb der er af. Løb. Den er vej. Det er farligt, Jonas. Drenge! Er det ikke bare klog? Du er klar, man får penge Hvad ud af det. For helvede, jeg dør. Nej, lort. Hvis du Lort. dræber en, Jeg dør. hvis du dræber en ikke, så får du penge, så kan du købe våben og alt sådan noget. Ja, jeg prøver på næsten fuld armor. Adnan, hvor er du henne? Jeg har kun et liv. Oh shit. Den lægger. Hvor er du henne, Adnan? Nej, det skulle jeg ikke have gjort. Oh shit. Løb. Hvor drenge, hvor er I henne? Jeg er herhenne. Jonathan, bliv der, hvor du er. Bliv der, hvor du er. Hvor er du henne? Nej, Jeg er i spawn. Nå, så skynd dig, gå ned. Jeg giver dig dine ting. jeg døde. Oh shit. Løb, Jonathan. Er det dig, eller var han mod? Ja, det var mig, der løb. Blev Ja, skudt. jeg døde ikke. Nej, jeg er død. Jeg venter på dig. Okay, det kan jeg så ikke. Ja, godt. At du har... Gå så ned, mand. Hvor er du henne? Hey, Robert, du? Jeg er her. Adnan? Jeg er bag dig. Okay. Kan... Er I klar til at stoppe det hele? Jeg tager den her vej herover. Vent lige, stop lige. Nej, lad være, Jonathan. Hvor er du henne? Det har jeg. Jonathan. Lad være med at hoppe ned. Jeg giver dig lige et svær, okay? Ja, Jonathan. Jeg er her. Vi Tag den skal filme i 10 minutter, okay? Ja. Så vi har 2 minutter af film tilbage. Og så filmer vi, så lægger du den ud. Så skal vi også... Og så tager vi part 4. Hey, drenge. Hvad? Ja. Er I klar? Nej, ikke nu. Jeg skal lige stikke her. Øj! lige Jeg like a er i min fly. fod! Ej, Hvor er I henne? Like a Han fly. bip. Jeg går. En økse. Okay, det skal... Dræb ham. Ah! Oh god! Yeah! Løb. Det er ham der, Stormy. Jeg har fundet nogle stensvær. Det var ret at døde her. Ret? Okay, helt ærligt. Ej, jeg døde. Jeg har 2 Robert! My little traps hoved, og jeg har også Roberts Skal hoved. vi survive? Ej, okay, skal vi ikke gå ind til survival? Det er Hey, den der, dreng, vent på mig! det er den Nå, der vi skal- wheel. Det er den der wheel. Vent lige. Hvad for noget? Det er den der wheel. Det er den der survive. Okay, Ja. Jona, hvornår kommer du? Er Du du har- ude? Er du inde i glasset? Er jeg inde i glasset, eller hvad? Nej. Hallo, drenge, hvor er I? Jeg har 3 stens her. En stenhakke, en stenspade og Roberts hoved og mit hoved. Okay, så skynd dig at trykke home. Jeg tager lige alle vores ting. Jonathan, vi Jeg tager, skal de unødvendige ting væk. vi tager den der wheel. Det er den der survival. Den Ja. der wheel 2. Den her. Ja, En jeg har ikke vigtig. Den der wheel 2. Okay, jeg har alle vores... Oh shit. Nej, ikke kom derned, ikke. Lad være,